Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Du får første træning her frem mod efterårssæsonen. Hvordan er det at være tilbage? Det er altid dejligt at komme tilbage på banen. Selvfølgelig havde vi brug for ferie, da vi kiggede på ferie. Men at komme tilbage på banen og gå i gang med træning, det er altid dejligt. Victory. Første øvelse. Anden øvelse. De gamle. Hvis du ligesom kan give en sådan en lille status på truppen, det synes folk selvfølgelig er interessant. Hvordan ligger det lige nu? Nå, vi har sat farvel til et par spillere. Fået nye spillere op fra U19-truppen, så det er der nye ansigter i truppen, kan man sige. Og så er der også været udskiftninger i trænerstaben, hvor vi har sat farvel til to dejlige mennesker, Mark og John. Og fået en Lars Bjerring, målmandstræner, ind som ny, og det giver os energi, og sådan at vi ser frem til at lære hinanden at kende og gå i gang med den her eftersæson. Og inden eftersæsonen bliver skudt i gang, der har vi jo lige nogle uger her, hvor vi sådan skal gøre os klar. Hvordan ser du frem til de her næste forberedende uger, inden sæsonen bliver skudt i gang? Nå, vi skal selvfølgelig kigge på, hvad vi kan forbedre fra sidste sæson. Vi skal kigge på, hvad vi skal holde fast i og dygtiggøre os endnu mere til. Vi har på torsdag har vi den første træningskamp, kommer måske lidt bræt i den første uge. Vi spiller mod AIK herhjemme. Dejligt at få et rigtig godt hold, stærke modstandere. Og så kører det med en kamp om ugen, kan man sige, ugen efter AGF, og så træningslejre, og på træningslejren Ajax, og så tager vi hul på sæsonen omkring den 20. juli. Så vi har de her 4 uger med 3 kampe, og så går vi i gang med sæsonen. Ja, vi har noget at bygge på og bygge videre på fra sidste sæson, og det er det, vi skal nu.